Ja, jeg har så valgt de to problemformuleringer ud fra det, vi lavede og forberedte til den her tekst omkring eksamen. Den første er, hvad fik de kristne til at drage afsted på korstogene, altså? Og den anden er, hvilket syn havde de kristne og muslimerne på korstogene? Så nu vil jeg lige hoppe over i kilderne forkert. Og her har vi så den rigtige side. Som vi kan se her, så tag korsets tegn. Straks vil du få afladet for alle dine synder, du bekender med et angrende hjerte. Her går han simpelthen ind og fortæller, Bernard af Clairvaux går simpelthen ind og fortæller, at hvis bare man tager korsets tegn, så kan man sagtens få afladet på de synder, man så har. Hvilket så er noget af det, som så bidrager til at få de kristne til at stå afsted på korstog. Og så længere nede her, ved denne død, skal vi have den ud igen? Ved denne død kommer mennesker i himlen, som måske aldrig ville være noget den af nogen anden vej. Det er så også bare en måde at vise på, at det er så for tekst 2 selvfølgelig, at de kristne kommer i himlen, hvis de så tager afsted på de her korstog. De starter også her med for eksempel at appellere til den skyldfølelse, som den eventuelle kriger måske vil have. Fordi hvis den kriger nu har begået nogle former for synd, hvordan han så kan komme ned og drage på korstog, og så blive befriet for al den synd, som han eventuelt har begået. I den sidste linje her vælger han så også at gå ind med at fortsætte med propaganda ved så at sige, at alle de penge, man eventuelt vil kunne bruge på korstogene, i hvert fald er pengene værd, fordi i sidste ende ender jo man i himlen, hvilket så bare er toppen af poppen. Hernede bliver der også besvaret på kritik af Humbert af Romans, hvor han så siger, at det er jo lige meget med, at vi fylder jorden, så længe at, altså fordi det betyder ikke noget for Gud, om han har sin undersøger på jorden eller i himlen. Og så er vi så nået her til tekst 3, hvor at, det er så børnekorstoget, hvor vi så har her, hvor det så fortæller, hvad det var, der for eksempel fik bønder og andre til at komme med på de her børnekorstog, som så gik ned igennem Tyskland og Italien, for så at komme ned til Jerusalem. Og da vi ofte skænker vores tro til det usædvanlige, så mente mange, at dette skete efter at letsindighed, men af guddommelig indskydelse, og en særlig fromhed, hvorfor de af egne midler gav dem fødevarer, og hvad de ellers havde fornødent. Det er så bare her, hvor at, ligesom man også her bygger op til her, hvor at de så alle bønder simpelthen hjælper de børn og voksne og alle dem, der bare er på vej ned for at hjælpe til med korstogene, og hvordan de får alle de ressourcer, de har brug for, hvordan de selv begynder at gøre alt, hvad de overhovedet kan, for simpelthen at støtte de fromme. Der var også mange, som så mente, at det her det ikke bare skete sådan, fordi der var nogen, der valgte at gøre det, men det simpelthen var Gud, som der var inde og haft en hånd med under det her børnekorstog, at det simpelthen var ham, som der havde fået sendt det afsted. Så derfor valgte de så også at gå ind og tro på, at det var derfor, at det hele taget skete. Og nu vil jeg så gå videre til min næste problemformulering. Hvilket syn havde de kristne og muslimerne på korstogene? Hvilket vi så her kan se i tekst 3, hvor at der er et øjenviden, som har været inde og skrive omkring det slag ved Hattin. Dette slag stod en lørdag. De kristne var i begyndelsen af slaget som løver, men ved slutningen var det ikke andet end spredte får. Altså mange tusind mennesker blev kun et lille antal reddet. Slagmarken var dækket af døde og døende. Jeg passerede selv Hattinbjerget, og det var et forfærdeligt syn. Jeg så alt hvad et folk, som havde lykken med sig, kunne afstedkomme imod et folk, der ikke havde. Her fortæller han så, hvordan han så både med misbilligelse på alle de liv, der var blevet spildt, og også på hvordan han så mente, at hans eget folk har lykken med sig, frem for hvordan de kristne ikke havde. I det han skriver her, så er han i det hele så meget neutral, men man skal ikke glemme, at han nemlig er en muslim. Jeg er også længere nede her, hvor han så går ned og citerer Koranen,
hvilket en kristen jo aldrig vil gøre i forhold til nogle ting under korstog. Så er der så også hele den sidste tekst her, hvilket bare er et stort brev fra Baber, en kejser, som erobrede det sidste af korsfarerierne. Hvordan han så skriver til Bohemer den 6., som så var lederen af korsfarerierne på det tidspunkt. Det er bare et langt brev på, hvordan at der så blev skrevet nedladende omkring de kristne styrker, som så valgte at forsvare Antiochias. Her vælger han for eksempel at sige at se sig selv som den rette hersker over Jerusalem, ved så at sige, men vi så, at de var påvirket af dine råd, stærkt optaget af morderiske planer. De var egentlig i en god sags tjeneste, men forenet i en slet sags tjeneste. Her fremhæver han så sine egne synspunkter på hvorfor muslimerne så skulle være herre over områderne, frem for de morderiske tanker og alt det dårlige, som så ville følge med kristendommen, og som allerede havde fulgt med kristendommen. Hernede smører han også bare tyk på ved så at sige, du ville have set dine riddere ligge under hestenes hove, dine huse angrebet og plyndrede røver, din rigdom varede i uental. Her smører han bare tyk på og fortsætte med at bare nedgøre den kristne leder, fordi han så tabte dette slag. Hernede på siden fortæller han nemlig også, at du har set ild løbe gennem dine paladser, dine døde brændte i denne verden, fordi at de muslimerne vidste nemlig godt, at de kristne ikke kunne komme i himlen, hvis man brændte dem, hvilket jeg også ved for at have set filmen Kingdom of Heaven, hvor at helten brænder de kristne, på trods af at biskoppen siger, at de så ikke kommer i himlen. Det er også set derfra. Og her udtaler han også, at hvordan at han ville, hvis han havde været der, hvis han ikke havde været så heldig ikke at være i byen under faldet, hvordan han så ville have set alle sine ting ligge i ruiner, og hvordan alt bare havde været forfærdeligt. Og snakker de også om, hvordan at hvilket de nævnte 2 sekunder siden tidligere, hvordan Gud gav ham den sikkerhed, altså gav ham chancen for at overleve, på trods af at ingen hans andre mænd overlevede, hvilket man også kan se længere ned i teksten. Eftersom ingen overlevede er kommet til dig, hvilket så resulterer i det her brev, som så er blevet sendt, hvilket vi så mange år senere kan bruge. Ja.